bilen. Det her, det er alle mine deforme øfgris, jeg har nede fra stallen af. Det er typisk kranie- og rygdeformationer. Det her, det er en, der er født med hul i hovedet mellem øjnene. Ifølge Ib Pedersen er de her grise blevet deforme, fordi de har spist soja, der indeholder glyfosat. Vi har haft nogle af dem til Tyskland blev undersøgt, og der er faktisk fundet glyfosat i samtlige indre organer. Det er muskler, det er lever, nyrer og tarme. Og han er også overbevist om, at vi mennesker kan tage skade, hvis vi spiser kød, der indeholder glyfosat. Ja. Men du kan ikke være sikker på, at det der det skyldes glyfosat? Det kan jeg være rimelig sikker på. Altså, jeg har studeret det her over 32.000 grise. Det her er nogle billeder, I Bo Pedersen selv har taget. Vi viser billederne af de deforme grise til Martin Tang Sørensen. Han kender ikke til noget forskning, der viser, at glyfosat kan være skyld i, at grisen er fødes deforme. Men han mener, at der skal forskes mere i, hvordan det kan påvirke dyr. Man skal tage det alvorligt, og så undersøge sagen. I det hele taget undrer han sig over, at der ikke findes mere forskning, end der gør. Kan det gøre dig bekymret? Ja, bestemt, ja. Ib Bruger Pedersen har kæmpet i mange år. Det er kranie-deformationer. Og det er noget, han vil blive ved med. Og den er levende endnu.